Hej far. Men vi er ikke lige prøvet at finde ud af. Ved du hvad? Så kommer jeg lige og løber ned ad vejen. Prøv lige at høre her. Nu kommer vi lige ned og ser, om der er stillet nogle gaver nede i kælderen. Jeg må gå op og kigge. Nej, det her er julemandsdæk. Har du fået den? Ja, jeg må lige. Må jeg gerne åbne den? Ja, så er det væk. Yes, det er pumpin. Der er ikke nogen fulder som helst. Ja. Har du taget sutterne? Ja. Og så sendt en sæk? Det er jeg. Ja. Jeg har puttet is og lavet op. Klart, ven. Ved du hvad?